En bombe man kan lave. Prøv. Så når det kommer ud af væk, kan man sige, så der har lidt en væk. Nej, det er Skal man tage noget selv? Ja, nej. det er der blå. Det er udfordrende. Det er en unge mand til noget. Som jeg har i lag fra vinden. Det går da galt. Nej, det gør der ikke. Der er ikke noget, der går galt. Sådan er sådan noget land, så ligger de meget fedt noget til det, ikke? Ja, det er sindssygt. Den er... Nej, kan du ikke mærke det? Nej, herovre er det ikke tæt. Ja, om ikke andet. Du er en mand efter vores hjerte. I morgen. Hvad? I morgen. I morgen. Og mine sko er vandt tæt. Det er mine ikke. Jeg må ikke gøre det hver gang. Der stod det, og de var rimelig langt. Der kunne da godt have stået i programmet, man skulle have været. Alle vil se, når du gør det. Det er et flot vandfald. Ja, Hold da op. jeg har også filmet det. Altså ind over et hus nu. Automatisk vanding. Han har det helt til det under vandet. Nej. Det er lidt mere, end jeg havde sagt. Du er til gengæld ærlig. Det er godt, når vi er kommet helt heroppe igen. Skal de også have en dukker, dem dernede? Ja, han gør det også. Ja, nu har Nu er han nødt til det. lukket, eller hvad? De skal også døbes. Ja,